Okay. Skal jeg tage moden? Kom nu. Nu taler vi hurtigt, eller højt igen. Fucking 30. De sidste ting, vi fucked up på grund af. Jeg har ligesom ikke tænkt over, at jeg talte så fucking lavt, at det er muligt. Hør hvad jeg siger, så nu prøver vi inden, jeg gør det her igen. Jeg er lidt nervøs, men jeg prøver at zoome mod til mig. Så. Ja. Jeg tager lidt højere. Fuck, jeg kan ikke snakke. Så hvad er det nu? Hvad vil jeg sige? Jo. Så. Jeg kommer ikke til at lave sådan nogle videoer, hvor jeg med sådan en rigtig gameplay eller sådan noget, men det er bare fordi, jeg ikke har noget, jeg kan ikke optage så nemt. Så vil jeg bare lige sige det, så vil jeg lige sige, at fucking, hvis I vil se nogen, der også er nervøs for det, burde jeg tjekke Little S, jeg ved ikke om jeg sagde det forkert, men Little S, tror jeg, jeg ved ikke. Og jeg kan også forklare til ham, hvorfor jeg ikke taler engelske videoerne på en ordentlig måde, hvad man siger det, så det er hello, far, jeg kan ikke finde ud af det. Det lyder som om, jeg bliver stukket i ryggen eller sådan et eller andet, så det er bare ikke særlig fedt. Jeg kommer ligesom to sæt. Jeg er ligesom bare til fucking og sådan, for jeg synes ligesom lettet S og jeg ved ikke, hvad man siger det på engelsk, men eller britisk eller hvad det nu er, men jeg kalder ham bare for snakva. Og de to, lettet S var den, der var tættest på at sige mit navn, fordi han sagde, han siger sikkert Elias, men eller og snak hvad sagde Elias eller sådan et eller andet, så det er som sådan, du var tæt på begge to, men snak var ikke sådan helt nordisk, så han kan ikke, han sagde det ikke helt rigtigt, og det er sjovt nok, jeg brugte mere end 2 minutter på at forklare det, men sådan det. Så ligesom, eller ikke noget på forklaringen, men ligesom, så ligesom, og det der S havde ikke sådan, det er ikke sådan, man siger det i Danmark, eller det er ikke sådan, i Danmark, jeg er fra Danmark, og der i København, rødover, eller hvidover, jeg ved ikke, en brøndtøj, eller sådan et eller andet, i hvert fald, og, så ligesom der siger man Elias. Det er Elias, ikke Elias eller Elias. Men det er også tæt på, så det er sådan, man siger det for, ja, på dansk. Og her er, hvordan jeg taler engelsk, fordi at jeg kommer nok ikke til at tale så meget engelsk i videoen, eller ikke noget andet, fordi det lyder så awkward, når jeg siger det. Prøv at se, fucking, I'm like, pretty bad at speaking English, as you can see, like, it's just not that good, because I have the Danish accent, so yeah, that's the, farewell.